Velstand og velfærd synes de fleste er rart. Så det lover alle, ja det er da klart. Men tænk jer om, for det er ligesom om, at valgløfter ofte er tom. Hos SF er velfærd en hjertesag. Det er dybt forankret i vores DNA. Og det er fordi, at empati er noget SF'er kan lide. Når syge og svage har brug for en hånd, eller planpolitikken kunne bruge lidt ånd, så har SF altid været parat med en løsning, der gavner, og det er da smart. Men hvem er garanter for den politik? SF har et dream team, ja værsgo og kig. Erfaring og friskhed går herligt i spænd. SF er borgernes ven. Alle ved, at SF bare er fed. I spidsen for listen, der har vi en kvinde. Ellen Ravnsmed, energibund, en ren hvirvelvind. Og lige omkring står tæt i ring Lene Skelbo, Bornhøft og Bind. og flere endnu fylder listen op. Rækken er lang, kvaliteten i top. Er du ung eller gammel? Elev eller chef? Så er det nemt, sæt kryds ved SF. Den jord, som vi dyrker, skal dyrkes med flid, og også gerne som økologi. Til gengæld skal vi helst ikke have den der svine-MRSA. Så kære vælger, valget er dit. Du bestemmer også selv om hvorvidt Vores valg skal være fyldt med nitrit, Eller om naturen skal vokse helt frit. så når du skal stemme, Og det er jo snart. så tænk dig om, gør det rigtigt og smart. Borgmester Ravnsmed, syng et eventyr. Og så er jeg også god ved dyr.